Hej alle sammen, velkommen til dag. I dag der spiller vi Agar.io. Og jeg havde lige en førsteplads før. Og vi spiller Party Mode. Og jeg hedder Fabercy TYT. Okay, hvad er nu det? Vi går i Agar.io. Og så player. Ja. Lige før havde jeg en førsteplads, hvor jeg ikke optog. Det var sådan lidt rip. Og så kom jeg bare lige pludselig på, at vi filmer nu. Altså, mere anderledes bliver det ikke. Altså, team. Slap af. Team. Kun lige begyndte, og alle de går bare allerede efter mig. Vi er YT. Ja, okay. Det kan de ikke lige holde til, at jeg spiser lidt af. Se sødt. Der vil jeg have ikke mere. Kom så, jeg vil have... Okay, ikke lige dem der noget. Jeg vil have jer André Nima. Okay. Tak for lort. Super. Okay, vi prøver lige... der er også lige noget andet her. Det er den her. Den kan også lige blive svær. De fleste kender nok Agar.io. Men der er også nogen, der ikke gør. Tror jeg. Det er nok. Men det her, det er sådan, hvor de her de med. Så kommer der nogen rundt, så skal man bare køre i cirkel. Så får man nogen, i stedet for at køre hele banen rundt for at få nogen. Det er meget let. Og så hvis man skyder sådan nogen ind i, så kommer der endnu flere af de her. Hvis man trykker W. One boy. Yes. Flere. Okay, det der kan blive meget. Det var det. Så fandt verden der flytter. Men han er meget stor. Der er ikke spille. Det er bare selv. Hej Trump. Så kørte han ind i. Det er ligesom hvis man skyder sådan nogen ind i. Prøv at se ligesom ham der han gør. Så deler han så også ind. Der er lige en der død. Nej. Man kan ikke nå det over, fordi så dør man. Dig der vil jeg have inde i mig. Dig der. Okay, nej, det giver jeg ikke. Men vi er allerede oppe på 228 masse. Der er Trump i og med igen nu. Okay. Vi skal kunne... væk. Vi skal kunne se, hvad plads vi er på. Det er det vigtigste. Hej Jumbo. Han 37 plads. Juju. Du er ikke engang på lige der på det nu. Trump, hvad er det, du laver? Konstant, altså. Vi er fedt. 3. Lad mig være. Lad mig gå. Jeg har ikke gjort dig. Enten er nok på at spise dig. Okay, der vil jeg hænge. Eller inde i den her røde tjeneste. Kom til mig. Kom, tættere. Det kunne også være, at jeg skulle sætte noget musik på. Men det gider jeg ikke.
Lige om lidt så dør jeg. Det er 100 p. Jeg dør så meget lige lidt. Men jeg tror, vi kan nå at stikke af. Ja. Vi når lige at stikke af. Ja. Okay, og vi er over på 400 masse. Jeg ved egentlig ikke engang, hvorfor jeg hedder det her. Nu lad mig være. Bare der er et eller andet boy. Lad mig være. Jeg tror lige det der var sådan en grøn virus, så jeg kunne skyde ind i. Og ja, jeg bruger min storebrors computer. Ja. Okay, så jeg vil splitte mig der. Men det er dumt. Dernede. Lige ind i ham der i YouTube. Ja, sådan der. Den er virkelig lækker. Ukraine. Der er vi også inde i mig. Men det kan jeg ikke lide. Jeg kigger. Hej i os. Wombo. Min bror han er lige kommet ind. Så lige hej. Hej. Ja. Til det. Var det ikke ham der lige prøvede at dræbe mig lige før? Til det er ham der lige prøvede at dræbe mig lige før. Det ved jeg, det ser mig også godt. Vi er oppe på 725 masse. Og ham der, den lille flue der. Den lille drag. Eller ham her. Jeg skal dele mig ind i ham her. Lige nu. Ja. Ja, vi går ikke lige dernede. Okay. Han er rimelig stor. Og sådan, jeg vidste har sagt en gang før, så havde jeg lige en førsteplads. Oh my god! Tredjepladsen! Lækkert! Okay. Lækkert. Okay, slap af. Miss Queen. Miss Queen. Eller bare kæmpe stor. Vi skal opad. Okay, ham der, ham passer lige. Der er ham der. Tag lige. Hej, Smash. Han vil gerne sige. Ej. Oh my god. Kæft, jeg er heldig. Lækkert, mand. Der overkører en lille time. Ja, tak. Jeg har fået en masse dyr, og vi kan godt tage den. Og vi kan se, som jeg kan se. Hvad med det lille film med ham der? Eller begge to. Hvis vi kan få begge to. Hvis vi lige kan dele os ind i ham der. Lige ind i ham. Og vi deler. Ja. Og de der tre. Nej, den gider vi ikke engang at prøve. Hej yes. Man bliver IS pludselig bange. Så kan vi bare lige køre ned i ham der. Og uname it so. Vi kan spørge, om vi kan teame med ham. Nej, det gider vi ikke.
Vi skriver bare lidt til ham, fordi vi er søde. Og fordi, den her video, den bliver måske lige lidt lang. Men det er fordi, at jeg er så mega legend til det her spil, ikke? Jeg er bare vildt til det. Jeg er faktisk ikke engang kigget på tiden. Jeg har bare siddet og play og spille. Men yes. Nu er du kun en plads for mig. Så er det ikke så stor alligevel. Det tror jeg. Det tror jeg, han er. Halleluja. Min score er oppe på 3000. Ja! Yeah. Jeg lyder på ham, der ikke lukket. Han er med irriterende sikkert. Eller MT. Ja, det er godt, han står på skulderen. Det er godt. Det er lækkert. Ja. Det er lækkert. Det er så lækkert. Tak for det. LKW. Jumbo LKW. Ja. Vi kører ned i ham. Skal vi skyde til ham, eller... Nej, okay, vi gør det. Ja, okay. Men jeg vil bare sige tusind tak, fordi I er så med. Og så ses vi bare en anden gang. Du skal abonnere. Og et like, så kommer der en 3'er. Nej, ikke en 3'er. En 2'er. Goodbye.